Den 15. marts er der ansøgningsfrist for at søge studieoptagelse via kvote 2. Det er et vigtigt valg. Det er vigtigt, at du som enkelt person sætter dig ind i, hvilke uddannelsesmuligheder der er, og hvilke også efterfølgende beskæftigelsesmuligheder der er. Du kan finde flere oplysninger om de forskellige uddannelser på ug.dk eller på uddannelseszoom.dk. Det er et vigtigt valg, du skal tænke dig rigtig godt om, men det er også et valg, som kan give dig alle muligheder for at bruge dit potentiale til glæde for dig selv og til gavn for det danske samfund. Jeg vil ønske dig held og lykke med dit studieliv.